Ja, Svend, jeg har glædet mig til at høre noget om livet på Korselitse der, fra den gang jeg blev født midt i 50'erne og så frem, og det var jo den tid, hvor du arbejdede og var på Korselitse. Men jeg vil godt lige starte med at høre, hvornår er du egentlig født? Jeg er født i 1936. Ja, og hvor er du her fra Falster? Ja, det er her på Falster. Jeg har levet hele mit liv her på Falster omtrent. Ja. Ja. Hvornår startede du på Korselitse? Ja, jeg startede 1. januar 1968, ja. Efter jeg havde været til samtale om efteråret i 67. Nå. Og de fleste mindes jo nok 67 med den storm, vi fik i oktober måned, nå, hvor det hele ødelagde økonomien for fideikommiet med skoven, nå, blev ødelagt. Ja. Okay. Og det ramte jo selvfølgelig også i området her, hvor jeg skulle arbejde, og der var meget oprydning, da jeg kom. Hvad blev du ansat som? Som gartner. Nå, okay. Ja. Hvor mange ansatte var der på godset dengang? Altså, nu landbrug, det var jo en forpagtning. Nå, hvem havde den? Den havde en familie Grønnegård. Okay. Og i forbindelse med, så var der jo et mylder af mennesker derovre. For de fleste huse, der ligger her omkring, de var beboet af de mennesker, som arbejdede derovre. Ja. Der var blandt andet en kusk og en smed, og der var jo så, og vi havde også på det tidspunkt en vægter. Nå. Ja, ja. Han var godt nok stoppet med at gå turen, men huset, der ligger hernede som nummer 5, det er kaldes de for vægterhuse. Nå. Så han gik om natten her, altså i nogle år før jeg kom, ja, så sluttede det. Okay. Boede du også selv her i nærheden så? Jeg boede faktisk lige ved siden af nede i den lille landsby Karlby. Nå, okay. Men der har jeg ikke boet hele tiden, men de sidste par år, inden jeg kom herop, ja, der boede jeg dernede. Nå. Hvor mange, nu bor du så her i en af sidebygningerne til ja, det kalder de for en gartnerbolig, det her. Nå, det hedder den. Okay. Tidligere var det en skovfogbolig eller en skovfogarkitekt-aftekstbolig. Ja, okay. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvordan hverdagen var på godset, hvad du lavede, og hvad der ellers skete, ja, nu, på et gods i 50'erne? Nu det der med, hvad der foregik på godset, det kunne jeg jo ikke sådan ugen på afstand se, for det jeg havde jo mit eget område. Det var jo meget, meget skarpt adskilt, nå, når det var en forpakning, og som ikke havde noget med haven at gøre. Og det vil sige, at mit område, det var jo også og levere blomster ind til hovedbygningen, nå, sådan som så man kunne friske op derinde hele tiden. På det tidspunkt, hvor jeg kom her, der hovedbygningen beboet hele tiden. Nå. Dem, der havde hovedbygningen som tjener og husjomfru, de havde betinget sig at have fri i julen. Men udover det, så var den beboet hele tiden. Man skiftes til at komme her. Altså hvem, bestyrelsen? Eller det var bestyrelsen, som stadigvæk består af 3 personer. Det gjorde det også dengang. Ja. Og de havde så inddelt hele året. Nå. Ja. Så de boede her, altså, var det var lidt mere end som bare ferie? Nej, det var jo sådan et slags sommerhus for dem, men altså, de flyttede simpelthen ind her med hele familien. Nå. Ja, vi havde en som var landbrugskyndig og skovkyndig. Han flyttede herover fra Petersgård, og han havde sin ridhest med, så han tog sin ridetur om morgenen, ja, for at bese omgivelserne her. Ja. Og ja, det var en dejlig tid dengang. Ja, der har været meget liv. Der var rigtig meget liv, fordi ikke alene boede de her, men de havde jo også familien her, og de havde gæster her. Der var altid gang i det herinde. Og der var det så en af mine opgaver, det var at sørge for, at der var grøntsager, og der, ja, var afskårne blomster, ja, som jeg så lavede herude. Og det brugte man flittigt af. Det gjorde man. Så du havde ikke bare haven at passe, du skulle også sørge for, at der var noget grønt? Der var faktisk, og der var en nyttehave? Ja, der var en rigtig stor køkkenhave, det var det. Ja. Sådan så de var forsynet af årsidens grøntsager, nå, hele året rundt. Ja, nå, okay. Ja. Da jeg, okay, kom her, der var der jo sådan, ja, der var der stadigvæk en misbænk, og det er det, man i dag kalder for højbede, men jeg havde sådan glasrammer, jeg kunne lægge over. Ja. Så der var jo noget at gå i gang med om foråret der.
sørge for, at der var ligesom persilleradiser og salater, purløg og det hele var klar til brug herude. Ja. Mm-hmm. Og hvad med skoven, den kører, den var vel et afsnit for sig selv? Skoven? Det var så et afsnit for sig selv. Skoven, altså jeg kendte jo, på en måde så kendte jeg jo alt folk, men det var ikke nogen, jeg arbejdede sammen med, eller arbejdede for mig, eller kom og gjorde noget her. Det kunne godt ske om efteråret, når der var samlet løv, at der kom en og kørte løv væk for mig, ja, i nogle år, ind fra skoven. Ja. Nej, men i forbindelse med den der storm, som jeg nævner, ja, den synes jeg, vi skal tage med, fordi der var væltet nogle store træer herude i haven, nå, og noget havde ødelagt, som der skulle rettes op på. Blandt andet var der et rhododendronbed, der var blevet ødelagt, og der måtte jeg så hen og renovere og plante et helt nyt. Nå. Og på det tidspunkt, der ejede Fideikommis Horby Lyng, så jeg fik mosejord eller spagnum fra Horby Lyng til at anlægge det nye bed i. Ja. Og det er jo så temmelig stort i dag, for nu er det jo så gået 50 år. Ja. Ja. Det var guf for de rhododendron at få. Ja, det var det. Det var rigtigt, og de har det rigtig godt endnu. Ja. Det har de. Er der nogle personer, du husker specielt fra din tid dem, her? Som jeg husker dem alle sammen. Nå, det gør du. Det gør jeg. Ja. Fordi når man var i bestyrelsen, så var man der jo i flere år. Ja. Det var ikke bare lige en kort bemærkning. Så vi nåede jo, jeg siger vi nåede, fordi da vi nåede til 1980, der kom min kone ind, Kirsten, hun kom ind i huset, og tog sig af det i temmelig mange år. Og der kom vi meget, meget tæt på dem, der var i bestyrelsen. Ja. Rigtig tæt på. Mm. Så vi var næsten i familie. Ja. Ja. Og det har vi har haft herlige mennesker, det har vi. Det har vi. Nu har du nævnt en begivenhed der med stormen. Er der andre store begivenheder, du husker? Ja, nu har jeg jo været så længe, så vi i 1992, der havde vi jo så et jubilæum, et Fideikommis-jubilæum, som var 200 år. Og det var jo en kæmpe stor begivenhed, ja, for hvor man rigtig gjorde meget festlighed ud af det. Det var godt nok en kold tid, men det er en af de ting, jeg husker meget, meget tydeligt. At sådan andre begivenheder i haven, der var vi jo i flere år, der holdt de jo grundlovsmøder herude. Ja. Og der kom temmelig mange mennesker hertil og hørte på de der kom og holdt et foredrag. Ja. Ja, i 1988, der blev jo Stavnsbåndets ophævelse markeret med en stor folkefest. Nå. Der var det 200 år. Og det var jo meget naturligt, at man holdt den her, for klassen var jo også en af dem, der gik ind for, at Stavnsbåndets skulle ophævelse. Og samme dag, der var kronprins Frederik hernede, og han var jo på det tidspunkt kun 20 år, og han fik lov til at se den udstilling, der var over i den gamle hestestald af gamle skovredskaber, som der stadigvæk er derovre. Ja. Og der blev jo også en hilsen fra Revl over på Lolland i form af et lille egetræ, som i dag står plantet i godsforvalterens have. Nå. Selvom der nu var en bestyrelse, der så kom og boede deroppe en gang imellem, så var selve driften af godset, det var jo forvalteren ligesom det er i dag, ikke? Altså, der var jo en godsforvalter her. Ja. Og det var jo den person, som man skulle henvende sig til i første omgang. Fordi mange gange så havde bestyrelsen et eller andet ønske om noget, at de gerne ville have en nyplantning her, eller så var det så kommer så det administrative, der skal jo også penge til det, ja, og så henvendte man sig til godsforvalteren, og så gik det meget fint igennem, når vi talte om det. Ja. Havde I noget at gøre med de andre godser, med, jeg tænker på Fuglsang og... Eller? Nej, det havde vi faktisk ikke. Det havde vi faktisk ikke. Jeg kunne jo ikke lade være at kigge over til Fuglsang alligevel, så jeg lærte Ernst Christensen at kende, som var gartner derovre. Ja. Og jeg kendte jo Føver og skovfoden derovre, ja, som også tidligere havde været skovfod herovre. Ja.
Og det betød jo, at jeg kom med i de jagter, man holdt derovre, så jeg jagte. Jeg kom jo med i det hele herovre også, og inviterede helt op til bestyrelsen, tog mig med ud på jagt. Så det har jeg haft meget fornøjelse af. Det er noget, som der slet ikke eksisterer i dag. Nå. Nej, det gør det ikke. Nej. Det var jo rigtig jagter dengang. Hvad betyder det, at det var rigtigt? Det betyder, at vi lavede et stykke arbejde. Vi var ude i skoven, og vi delte op i hold, og så måtte vi igennem alt, hvad der var inde i skovbunden der for at finde. Det var jo ikke fasaner, vi gik efter. Det var jo råvildt, og hare, og hvad der nu var derinde, og ræve. I dag er det jo så et samme fasaner, man går efter. Ja. Nå ja, fordi nogle år før jeg kom her, der var der blevet ansat et tjenerpar herinde. Det vil sige en husjomfru og en tjener. Og de havde afløst et par, som havde været her i mange, mange år. Og der var blevet indrettet lejlighed til det nye par, som så blev mine naboer her. Ja. Det er en lejlighed, der er indrettet i en fløj, der var nogle værelser, og der var noget værksted. Så det blev deres lejlighed. Ja. Og det par, de var her så længe, så de blev også skiftet ud med et nyt par, som vi lærte rigtig godt at kende, som senere blev traktør på Pumle. Ja. Og det var så i 1980, at de overtog Pumle. Fordi på 1980, der skete der en forandring her. En meget stor forandring igennem de første år, jeg var her. Fra 68 til 80, der var haven, det var et lukket område. Der var ingen, der måtte færdes herude. Det var kun bestyrelsen med familie, og de bredte sig sådan set også meget godt i haven. Men fra 1980, og så sagde den daværende bestyrelse, jamen så vil vi ikke være her så meget, som vi har været før. Og så stopper man med at have sådan et tjenerpar herinde. Ja. Ja. Nå. Og så var det i 80 haven, så blev åbnet for offentligheden? Det blev åbnet for offentligheden, ja. Og jeg kan godt fortælle, at det myldrer en, for der var mange, der havde gået uden for at kigge på den hvide mur. Over hegnet. Og hvad er det, der er derinde? Ja. Og på et tidspunkt, så lukkede man også hovedbygningen op, og det vil sige, det gjorde man i september måned. Jeg kan ikke lige huske, om det var i 80 eller 81, men der kom der cirka 1000 mennesker og stod i kø herude, og det var et rigtig dårligt vejr den dag. Men de ville alle sammen op og se, hvad er det, der er heroppe. Ja. Hvordan var det, når de kongelige kommer ned? For du har jo også oplevet kong Frederik hernede. Jeg har oplevet kong Frederik, fordi han kom jo her om efteråret på de der, som jeg kalder jagt. Og på et tidspunkt så gik man hjem og holdt frokost. Og så kiggede man på regnskabet. Jeg tror nu nok, at kong Frederik havde set regnskabet i København, inden han kom herned, så det var bare en underskrift. Mm. Senere så blev det sådan, at det var jo så dronningen, der afløste i 72, at det blev til sådan en frokost, hvor man lagde regnskabet frem. Men ikke de første par år i 2, 3, 74, der blev regnskabsmødet holdt et andet sted, for der var hovedbygningen ikke klar til at modtage. Man havde renoveret hovedbygningen, så det er rigtig flot, og derfra så begyndte dronningen at komme herned. Dronningen har så i den tid, hvor jeg og Kirsten har haft med det at gøre, haft ophold her i 3 gange med overnatning. Og det vil sige, at det var faktisk 50 år efter, at hun som lille pige havde været her. Så det var jo i 93, ja. Og i 98 og i 2001. Ja. Og der har dronningen været her, hvor også hun har haft prins Joachim, ja. Og Alexander med hernede. Ja, ja. Ja, jeg husker billedet, hvor hun står i 1943. På hovedtrappen, ja. Deroppe med kronprinsen og Ingrid. Ja, som en lille pige. Ja. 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 Ja, de oplevelser har vi så haft meget glæde. Og dronningen var jo taknemmelig over for det, vi havde gjort, og vi gjorde her, som vi blev kaldt ind og fik en privat gave af dronningen. Nå. Til os begge to. Nå. Ja. Hvornår var det? Ja, det har vi jo så fået der i 93. Ja. Og igen fik vi en gave i 98. Og i 2001, der fik jeg så min belønningsmedalje. Nå, det var fint. Ja, det var det da. Ja. Og det skal vist rettes lidt, for det var ikke i 91, jeg fik den. Den fik jeg først i... Ja, du sagde 2001. Ja, det er 6. Nå, det var i 6, 2006. Ja. Hvad fik du den for? Efter at have været her i 40 år. Okay. Ja.
Hvornår holdt du op med at arbejde, for du er pensioneret? Jamen, jeg holdt faktisk op i 6 der. Ja. Ja, det gjorde jeg. Men man så dig jo tit i haven alligevel. Nej, det tror jeg ikke nok. No. Nej, det gjorde jeg ikke, fordi naboen kunne godt bruge mig som lidt hjælp, så det brugte jeg at tage hen i stedet for. No. Nej, jeg ville helst ikke blande mig i det derude. Jeg var færdig, ja. Så det var nogle nye, skulle have frie hænder. Frie hænder, ja. Men jeg havde da ikke noget imod, hvis det var et spørgsmål, som jeg kunne svare på, så ville jeg da gerne svare på. Men der var svaner ude i voldgraven, siger Ja, da jeg kom her, var der et svanepar. Det vil sige, der var to unge svaner og en gammel. For man synes ikke, at man har haft en produktion af svaneunger her, så nu vil man have et nyt par. Men man havde glemt at kønssortere dem. Så det var to hanner, man havde fået. Ja. Og havde der ikke været ballade før, så blev det der. Ja. Så dem måtte jeg jo altså skille af. Ja. Men jeg kan da love, at den gamle var ikke holdt op med at producere. Jeg har haft så mange svaneunger herude. Ja. Ja, det var jo så lidt problematisk om sommeren, når også de gik og var rundt her og svinede til. Ja. Men når det blev efterår, så startede de kunne flyve herfra. De gamle kunne ikke flyve, for de var stikke. Ja. Og det er ganske ulovligt i dag. Ja. Men så havde I et hus, hvor de tilbragte vinteren? Og om vinteren, når det nærmede sig, så der kom is herude, de ikke kunne klare sig, så tog dem ind. Ja. Jeg havde et hus, jeg tog dem ind i, ja. Og opbevarede dem hele vinteren. Ja. Så vi havde sådan set et meget fint forhold, mig og svaner. For mange, de er bange for svaner. Ja. Ja, det kan jeg da godt forstå, for de kan godt være lidt aggressive. Ja. Men de par, jeg havde, vi fandt fint ud af det. De var nok lidt forkælet måske. Ja, det var det. Jeg kan jo så fortælle, at da jeg kom her, at der var der indkøbsmuligheder. Det var, at man havde på det tidspunkt en fideikommispost. Det var en parcellist, som tog turen til Nykøbing en gang om ugen med hestevogn og slog for indkøb. Han holdt ind i forskellige institutioner, der var her. Der var jo børnehjem og alders ly, og der var plejehjem, og der var lægen og så videre. Og så havde han en indkøbssedel med, og så gik han i byen og handlede ind. Og mange gange så var det jo noget med apoteket, og så skulle han tilbage og dele varerne ud, når han kom igen. Den fideikommispost var ikke helt nedlagt, da jeg kom her. Trods det, at man havde tjener her, som havde kørekort og bil, så kom fideikommisposten her stadigvæk. Nu kørte han godt nok i bil. Nå ja, for jeg skulle lige til at spørge, hvilke årstal vi snakker om, fordi det lød frygtelig gammeldags. Det lød som om, det var første halvdel af. Nå, ja, altså, jeg tror nok, at det der med hestevogn, det har kørt langt op i 60'erne. Ja. Det har de, for jeg har selv oplevet den der tur, når de kom hjem med hestevogn der. Men det her, jeg kom jo så her i 68, der kørte han i bil. Ja. Men det var kun et par år før, han havde fået bilen at køre i. Var dengang, var der da alderdomshjem og børnehjemmene hernede på Korselitsevej? Ja. Det var der? Ja, altså her hvor vi nu i dag har kontoret, der var jo en skolestue. Ja. Og de børn ned fra børnehjemmet kom herop og gik i skole. Det var først der i 68-69, at man flyttede kontoret herned, efter man havde indrettet skolestuen til kontor. Og så stoppede børnehjemmet jo også. Man begyndte at nedlægge de forskellige, og rekonvalescenthjemmet blev også nedlagt, og asyl i Sønder Kirke blev nedlagt. Man begynder at reducere det der. Ja. Fordi det var jo i en gang i 70'erne, at man flyttede hele administrationen fra Amaliegade herned, ikke? Kan du huske det? Ja, jeg kan godt huske, men jeg mener, det var før 70, at den var flyttet herned. Vi har ikke været her i ret mange år før, at det myldrede med håndværker her. Og det var før 70, at man startede kontoret. Men det her med, at administrationen og alt det der flyttede herned, det kom jo så stille og roligt med. Ja. Det nøjagtige årstal for, hvornår at kontoret fungerede herinde, det husker jeg ikke helt nøjagtigt. Jeg mener, vi havde et skift med en godsforvalter. Vi havde en Skovrier Schmidt, der fra tidligere skovrier, som var godsforvalter, og så fik vi en anden skovrier, der hed Holsø. Han kom over og overtog godsforvalterjobbet. Og der startede så kontoret, da han kom. Okay. Jeg ved bare, at det første år,
at dronningen var overtaget sin fars job, der holdt man det der direktionsmøde på Arsødal, som jo også var en del af fideikommiset, og var det i flere år. Og der kan man jo så sige, at når man holdt et møde hernede senere, hvor man tog forstanderen fra Næstgård med, og man tog fruen op fra Arsødal med, og man så medarbejderrepræsentanterne med fra fideikommiset, så var der rigtig mange, der gik til frokost herop. Det er blevet reduceret noget. Ja. Meget endda. Ja. Jeg tror, at det var en 12-14 stykker herop, men sådan er det ikke i dag. Nej. Men dronningen har jo også været, hvad kan man sige, hun har været en god ven af Korselitse og fideikommiset, fordi hun har jo været meget interesseret i at prøve at hjælpe lidt med indretning og sådan noget. Ja, jeg synes godt nok, at dronningen har lagt stor interesse i det her. Det har hun. Og jeg ved ikke, om historien er rigtig, for der var jo et tidspunkt, hvor den gamle hestestal var ved at falde sammen, og man havde besluttet, at nu kunne man lige så godt pille den ned. Man havde ikke råd til at få det renoveret. Men der tror jeg nok, at dronningen synes, at det skulle man altså gøre. Og så blev det lavet som et beskæftigelsesprojekt for ledige håndværker. Og det var så i 80'erne, hvor man fik rettet op og fik lagt, og derfor eksisterer den dag i dag. Og det tror jeg nok, at det var dronningen, der gik ind og sagde, nej, den skal vi bevare. Og så siger jeg tak for det. Ja. Men så sent som i år har hun jo bidraget med en kaminforsats til den hvide sal op på hovedbygningen. Ja. Så hun viser en stor interesse. Ja. Jo, det er... Hun har mange minder herfra, måske. Af dronningen? Ja. Altså, jeg kan jo ikke helt sige... Altså, jeg ved jo, at en af de aftener, hvor dronningen holdt selskab, der var jo forpagteren herovre, som var Kurt Grøngaard, han var inviteret med til selskab. Og senere så spillede han brits med prins Henrik. Og der vandt han vist nok en 50 kroner, som han fik ubetalt. Men han spurgte så prins Henrik, om ikke han ville skrive på den. Men det ville han ikke. Jeg skriver ikke på min kones penge. Og der havde de siddet og snakket om det. Og der kunne dronningen fortælle, at da hun som en lille pige havde været her, der havde hun kørt sammen med en fra gården, som kørt ud og vandet kreatur med en vogn. Og det var det, de kaldte for, altså Grøngaard kaldte ham for en svalemand, for det var jo også den vand, der kørte ud, man stillede mælkejungerne i køl i, ude i marken, så de ikke stod alt for varme om morgenen. Ja. Jo, hun havde kørt med svalemanden ud. Nå. Og det synes jeg, det er flot at have husket som treårig. Ja. Ja, det synes jeg, det er utrolig flot. Ja. Det var en sjov historie. Har du den fra Kurt, tror jeg? Jeg har det fra Kurt selv. Ja, så er den rigtig jo. Ja. Jamen, han har 50'eren, den er vist indrammet. Nå, okay. Ja, det er den. Han fik ubetalt den.